Velkommen til en ny æra inden for asfaltudlægning. Vores avancerede sneglebil med varmekasse. Vores sneglebil er en videreudvikling af vores alsidige båndbiler, som vi i mange år har haft stor succes med. Det, der adskiller sneglebilen, er dens evne til at håndtere kolde perioder og natarbejde endnu bedre. Udover det isolerede lad har vi integreret varmekanaler, der med gasbrænderen langs asfaltladet kan holde asfalten varm. Dette giver også større fleksibilitet, reducerer spild under udlægning og sikrer en mere ensartet kvalitet i asfaltudlægning, uanset vejr eller tidsforhold. Med vores nye sneglebil sætter vi nye standarder for effektivitet og kvalitet i asfaltbranchen. Fordelene ved at bruge vores biler med slæbekasse er mange, men værd at nævne er et bedre arbejdsmiljø. Vores folk skal ikke slæbe og løfte tungt, og har alle moderne hjælpemidler til rådighed. Det gør, at arbejdsglæden er stor. Sneglebilen. Fremtidens løsning til asfaltudlægning. Kontakt os allerede i dag.